her den første tid af Elliots liv, der har jeg haft meget fokus på amning. Selvfølgelig er det naturligt, at spædbørn bliver ammet af deres mødre. Men det er ikke naturligt, at det føles naturligt. Jeg kunne godt få amningen til at fungere den her gang. Men jeg kunne mærke, at mit stressniveau det steg helt enormt, fordi jeg skulle amme hver time. Og Clara blev sindssygt påvirket af, at hun blev rigtig, rigtig ked af det hver gang, at lillebror han skulle have noget at spise. Og jeg følte også, at at det var en belastning for mig selv. Så jeg har droppet amningen efter 3 uger. Ikke fordi det ikke fungerede, men simpelthen fordi jeg ikke synes, det var det bedste for min familie og det bedste for mig.